Jeg glæder mig til, alle talerne skal på, fordi jeg ved, at de hver især har en masse fede input, som er virkelig brugbart og implementerbart også for medlemmerne. Det, vi skal tale om i dag, det er digital transformation. Vi skal tale om ledelse inden for digital transformation. Og så kommer jeg helt specifikt, Visma Enterprise, hvad gør vi konkret i forhold til at spille vores ledere gode i den her digitale transformation? Når vi taler om digital transformation, så vil jeg sige, at 80% er mennesker, og 20% er det digitale. Så hvis vi ikke har kreativiteten, og hvis vi ikke har tilliden og lysten og inspirationen ude ved vores medarbejdere til at tage det her til sig, så vil vi ikke komme til at få det udbytte af det, vi skal have. Jeg taler meget ud fra, hvordan skal vi lede i forhold til teknologierne, digitale og teknologiske udvikling, ikke? Men det kan jo ikke stå alene. Og det var det meget det, de andre kom ind på, ikke? Det var det med empatien, ærligheden som leder, det at bruge dig selv, være bevidst omkring dig selv, bringe dig selv i spil med din emotionelle intelligens, din empati, dit nærvær osv., ikke? Og det er jo også vigtigt. Tak for i dag.